Fuck, jeg hader dig, mor. Ej, det kan du simpelthen ikke være bekendt at sige sådan noget. Nu skal du altså opføre dig ordentligt og gøre, som jeg siger. Kan du så komme tilbage? Respektere hinanden og være søde, altså. Svært kan det være. Det er nok rigtigt. Ja. Undskyld, jeg har bare haft en dårlig uge.